Her er der virkelig brug for den barmhjertige samaritaner. Sådan var der en nødhjælpsarbejder, der sagde, og med det mente hun, at her var der nogle mennesker, der virkelig havde brug for hjælp. Men det udtryk, den barmhjertige samaritaner, det kommer jo fra en historie i Bibelen. Det var en historie, som Jesus fortalte, og den fortæller jeg lige her. Der var en mand, der var på rejse mellem Jerusalem og Jericho. Undervejs kom han til et øde sted, hvor han blev overfaldet af en flok røvere. Og de gennembankede ham og efterlod ham liggende halvdød i vejkanten. Lidt senere så kom der en præst forbi. Han så godt nok den overfaldende, men gik videre. Og det samme gentog sig, da en levit kom forbi. En levit, det er sådan cirka en kirketjener. Også han så den overfaldende, men gik videre. Så kom en samaritaner forbi. Og en samaritaner, det er, hvad vi i dag ville kalde en indvandrer. Han så også den overfaldende, og der standsede han sit muldyr og stod af og forbandt den overfaldendes sår og fik ham op på muldyret og fik ham så transporteret hen til en nærliggende kro, hvor han kunne komme til hægter igen. Samaritaneren skulle rejse videre, men inden han tog afsted, så gav han kromanden nogle penge og sagde, sørg nu godt for den overfaldende her, og hvis du får flere udgifter på ham, så skal jeg nok betale det, når jeg kommer tilbage. Og da Jesus havde fortalt den historie, så spurgte han sine tilhørere, hvem af de tre handlede rigtigt? Og der var en af tilhørerne, der svarede, det gjorde ham, der viste barmhjertighed, samaritaneren. Og Jesus sagde, lige akkurat, gå du hen og gør det samme. Og det er fra den historie, vi har udtrykket en barmhjertig samaritaner, en, der hjælper